Jeg vil gerne dele med jer et digt, som jeg skrev for snart over halvandet år siden. Jeg rodede rundt i skuffen herop til jul, så fandt jeg. Jeg vil gerne dele det med jer. Og det hedder Sig mit navn. Sig dit navn, som kun du, som kun du kan sige det, med den klang, der kommer ud af din rosen mund. Hvis det i mit øre, når jeg trænger ind i dig, og du gisper efter vejret. Vest. Ja, vest. Sig mit navn. Som du gisper efter vejret. Sig mit navn som den længsel, jeg føler. Når jeg føler savn for dig. Sig mit navn, når du kalder mig ind til dit favn. Over læber mødes et kys. Ja. Sig mit navn som et kys. Som du, kun du kan sige det. Sig mit navn. Men du må aldrig bruge det samme sætning som gå væk eller forlade. Sig mit navn. Vidste. Stille og blidt. Sig mit navn. Sig mit navn, som er kommet hjem. Som har følt sig helt og modtaget stor buket blomster i alle farver og former, der byder sig ind til dig. Sig mit navn som blomster i dit farve. Hej. Jeg ønsker jer en god jul.